det er inden for her i kælderen på Horsens Museum, Skeletterne fortæller. Med udstillingen Skeletter fortæller, der har vi ønsket at fortælle om de mange arkeologiske udgravninger, vi har lavet de senere år, som har drejet sig om udgravning af menneskegrave. Grave fra middelalder og nyere tid. Vi har gravet rigtig meget på nedlagte kirkegårde i Sejet, herinde i Horsens, på området ved Klosterkirken, henne i Ole Worms Gade, og så har vi også tidligere, så har Vejle Museum sammen med Nationalmuseet gravet ude ved Dyrskuepladsen, ude hvor den Tiop Kirke har ligget i middelalderen. Vi har også lavet lidt undersøgelser ude ved Lovby Kirketomt, men alt i alt så har det givet et enestående materiale af skeletter, og de skeletter, de fortæller en historie, både om sig selv, de individer, der har været, men det fortæller også historien om det samfund, de mennesker, de levede i datiden. Vi har her i hovedrummet i udstillingen et gulvtæppe, som er noget specielt. Gulvtæppet, det er lavet som en en-til-en udtegning af den gravplads, den kirkegård, der var ude i Sejet. Det er et lille hjørne af kirkegården, vi kom til at udgrave, men det er det, vi har så prøvet at vise herinde, som man går rundt, ja, på gravene. Og vi har så ønsket at vise nogle enkelte af gravene, hvor der var nogle skeletter med nogle specielle historier. Der har vi så lagt skeletterne op på nøjagtigt det sted, hvor de lå på i udgravningen ude i Sejet. Og det er dem, vi har placeret rundt omkring herinde i lokalet. Vi har skeletter af rigtig gamle personer, vi har skeletter af børn, og så er der også nogen, som viser nogle specielle sygdomme, slidskader, og vi har også en enkelt, som ser ud til at være blevet, ja, at blevet halshugget, eller er død ved et ulykkestilfælde, som har betydet, at hovedet er blevet skilt fra kroppen. Det må nærmest være enten en krigshandling, eller også så er det en henrettelse, der har sket. Skeletterne, de går jo er fra forskellige tider. De ældste skeletter, hvor vi har en større mængde, de stammer ude fra Tiop, ude ved Dyrskuepladsen, hvor man i midten af 80'erne udvidede det derværende Rachmanns fabrikker, og der stødte i masser af skeletter. Det blev lavet en større udgravning, og de skeletter derudefra, det er fra middelalderens start, måske fra slutningen af vikingetiden, vi ved det ikke helt med sikkerhed, men altså især fra 1100-tallet, 1200-tallet og noget ind i 1300-tallet. Og så ser det ud til, at det stopper ude i Sejet. Nej, ikke i Sejet, ude ved Tiop. I Sejet derimod har vi også skeletter tilbage fra tidlig middelalder, men der bliver begravelserne ved med at blive foretaget helt op til efter reformationen, op i 1570'erne. Og derfor så er mange af de rigtige velbevarede skeletter fra Sejet, det er så fra den yngre del af middelalderen. Altså vi har her en grav, som må være en pilgrim, en der har været i Santiago de Compostela. Det kan vi se ud fra det pilgrimsmærke, en såkaldt ibskal, en muslingeskal, som sandsynligvis har været syet på tøjet eller er lagt ned i graven i forbindelse med begravelsen. Noget af det, som skeletterne fortæller rigtig meget om, det er omkring de afdødes alder. Vi kan se, at en stor del af de begravede har været børn, og det har været en helt naturlig ting i middelalderens Sejet, at en del af børnene, de er ikke blevet særlig gamle. Vi har både helt spæde børn, og vi har også nogle andre, og specielt sådan rørende, så er en grav, vi har udstillet her, hvor det er to børn, muligvis søskende, som er begravet samtidig. De ligger side om side, og de er sådan 5-6 år gamle. Det er ikke muligt på børneskeletter at kønsbestemme dem, som det er på voksenskeletter. Men altså, der er her et søskende par, sandsynligvis, som
er dødt samtidig og er blevet begravet, måske af en eller anden smitsom sygdom. Her har vi så hele kirkegården, og den kan faktisk stadigvæk ses i 1700-tallet på det første matrikelkort. Og så har vi her, det er det område, vi har udgravet, og den blå firkant her, det er det areal, som gulvtæppet herinde, det dækker det lille udsnit. Inde i Ole Wormsgade, der er skeletterne fra især også den yngre del af middelalderen. Det er altså byens kirkegård, byens sognekirkegård ligger der omkring den daværende Vor Frue Kirke. Udstillingen fortæller om tidligere tiders gravskikke. Man ser knogler med fortykkelser, der er tegn på brud, der er vokset sammen igen. Andre knogler viser tegn på sygdomsforløb, f.eks. spedalskhed.